Hej, og velkommen til træning hjemmefra. I det her tip her, der skal du bruge en tennisbold og en golfkølle. Og hvis du ikke har dit golfsæt derhjemme, så kan du bruge en kost eller lignende. Men til at starte med, skal vi kun bruge tennisbolden. Og det, der går ud på, det er, at jeg tager tennisbolden for mig, som er højrehåndsspiller her i højre hånd, og så holder jeg fast om mit håndled her. Og så tager jeg min golfopstilling. Og så prøver jeg at svinge tilbage. Og når jeg svinger tilbage her, så er jeg opmærksom på, at ligesom hvis jeg skulle kaste en bold, så vil jeg også knække i håndledet her. Så når jeg svinger tilbage, så knækker jeg i håndledet her på toppen af tilbagesvinget. Og så prøver jeg at svinge tilbage, og så kaster, så forsøger jeg at kaste bolden sådan 1,5 meter foran mig og hoppe den op i væggen. Det, der så er vigtigt i den øvelse her, det er, at jeg kan få bolden til at hoppe lige tilbage til mig. Hvis det er, at jeg kommer til at køre hen over toppen sådan her, så kaster jeg bolden over til venstre. Og hvis jeg læner mig for meget bagud sådan her, så vil jeg kaste den over til højre. Så jeg forsøger hele tiden at kaste den lige ud, så jeg kan gribe den igen. Jeg så vores Ryder Cup-kaptajn Patrick Harrington lave en videreudvikling af den her øvelse her. Og det han gjorde, det var, at han tog sin golfkølle. Og så bruger man den som en slags stok, hvor jeg hviler venstrearmen på. Og så gælder det om at lave den samme øvelse, men den her gang, der skal jeg sørge for, at jeg kaster ind under min venstrearm. Og prøv at lægge mærke til, når jeg tager bolden tilbage her, så er det vigtigt, at det må ikke bare være armene, jeg svinger med sådan her. Jeg skal sørge for, at jeg roterer kroppen i tilbagesving, ligesom jeg vil gøre i et golfsving. Så jeg roterer hofte, jeg roterer overkrop, samtidig med, at jeg holder hovedet nogenlunde i ro. Og så gælder det altså om at kaste ind under sin venstre arm. Og ideen med det her, det er at forsøge at holde skuldrene lidt tilbage. Det vil sige, at jeg ikke kommer til at åbne for tidligt op med min venstre skulder herover og kaste hen over min arm. Det er lidt det samme som, hvis jeg skulle kaste en bold, så vil jeg heller ikke åbne for tidligt op med den venstre skulder. Så vil jeg holde skulderen mere lukket, og så først til sidst åbne op. Og det er den her øvelse, den hjælper rigtig godt med til. Så altså, jeg forsøger kaste ind under venstrearmen, og så se, om jeg kan kaste bolden lige, og så gribe den igen. Det var altså et lille tip til, hvordan du kan træne derhjemme. Og den her øvelse her, hvis du ikke har mulighed for at gå udenfor og kaste op ad en væg, så kan den godt laves indendørs. Bare sørg for, at der ikke er nogen lamper, du kan ødelægge. God fornøjelse.